Jeg tror, jeg vil prøve at lave, for en gang skyld, så prøver jeg at lave noget subgame. For satan, mand. Skid. Kom så, Kasper! I skal ikke råbe af mig, når jeg stresser! Det giver ikke nogen mening, der hænger bare et svamp i luften der. Jeg æder den. Jeg kunne godt æde den, og jeg æder den bare. Hvad, Cap? Hvis det er, vi vinder. Ja. Sender du så ikke lige en rejost? Vil du have en rejost, hvis vi vinder? Ja. Skal vi fandeme have wins, mand? Selvfølgelig skal vi det, og det er ja, lige det skal nu. Vi. Jeg regner med jer nu jo. Vi lander pladsen. Er det pushy okay. At lande der, eller hvad? Ja, så der kommer ikke andre, så der er ingen fight. Jeg har ikke set andre endnu, der lander her. Så har vi da hele pladsen for os selv, jo. Jeg holder okay, minis. Kan et skide. For helvede, fyr. Der kommer en fløjer. Den fløjer, den skal dø. Er han alene på den? Tror jeg. Der er flat i. Han er nok. Der er nogen dernede, 160. Ja. Udlæg, eller fandt det hed. Er der noget, eller hvad? Jeg tror, de er løbet væk. Et helt squat. Årh, pis. Okay, jeg rifter. Og jeg tror, du er... Eller hvad? Ej, der kommer nogen. Der kommer fly, for helvede. Ja, der er et helt hold deroppe, der bare hopper rundt. Skal du have mini? Cap, det gør de så nu. Derovre fra, okay. Det er et andet hold. Yes. Det er et andet hold. Derovre. For helvede, fyr. Okay, jeg holder sgu bare tilbage, dude. Jeg rifter lige snart han op. Det er godt. Stop. Hvor skal vi hen? Op på en bakke eller sådan noget. Væk for helvede det. Og der er 2 plant yes. Drop. Så skal vi bare ned og have lagt det. Der er nogen på alle sider, bare lige så I ved det. Jeg har selv en rift, jeg skal nok selv tage den. Bare op på toppen, eller hvad? Ja. Ja. Lukker en mere. Ah, fuck, pis. Han finder sig. Ja. Super. Ja, Chuck. Læg godt. Hvor helvede det for ens puls op, mand. Så er der kraftigt med Wind Kasper. Det der, ja. Han er fin. Der er en, der er død. Der er en med dig, han er der, han løber over. Så! Ja, Chuck. Wind Kasper, det er lækkert. Hvad, skal vi lade pladsen igen? Vi skal bare have Wind. Øj, for helvede, fyr. Skyd dem. Hvad fanden sker der? Jeg kan slet ikke... Nå. Skyd ham! For helvede, jeg kunne slet ikke følge med, mand! Det går alt for hurtigt for mig, det her! Ah, nej! Så for satan, så er de døde. Og easy. Ja, det var fandme nemt. Så skal de sgu ikke tro, de er noget. Nej, fandme nej. Hey, men Cap, får jeg egentlig den rejus der, fordi vi vandt? Nej, det tænker jeg ikke lige... Jeg skal jo snakke med min Altså Kasper, kan man få sådan en rejus, når man har vundet med dig? Nej, men det må I snakke med min der er et hold derovre. E. Zone, mand. Ja, jeg har en launchpad, vi kan tage. Rækkerøv. Ja, det er også imod 4 andre. Det kan jeg godt. Easy. Jeg fik ham. Easy. Mand, du spiller sindssygt i dag. Ja, det var vildt, da jeg var klar på duperne. Ja, perfekt. Så skal de jo bare smages. Jeg ramte en for hårdt. Og de dernede er. Så er der nok en. Hvordan fanden kom I derop? Ja, Chuck! Drenge røv! Fuck, hvor sygt! Windstreaken da, mand! Der er nogen, der kan jo! Skal vi se, om vi kan lave en 3 i gang? Skal vi gøre det, eller hvad? Ja, det burde vi næsten. Jeg tror ikke, jeg ved ikke, om det her bliver det sidste game Fortnite. Hvad venter vi for at win igen, jo? Kæft, det er stream snipers. Ej, var det mig selv? Ja, jeg har lige lukket mig selv ud. Det er jo ikke så... Det var fint nok, jeg kom bare til at splunke mig selv, jo. Jeg har et pik. Nej, den skal jeg sgu selv bruge. For sand der, Bobby. For helvede. Skal vi bare gå ind i zonen, eller hvad? Jeg sniper bare efter mig. Jeg rammer etter en ski. Øj, for helvede, vi har zonen. Hvis... Yes. Hold nu kæft, mand. De kan ikke gøre det ski. Vi skal ned for bjerget, vel, for at komme derned. Ja, kom.
Så kan du være sådan lucky du. Nej, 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 nej. Au. Ja, Jack. Nej, du tager solen, man. Nej, fuck, man. Kom da, Kasper. Han står lige, om der er lootet. Og du er det. Det er nu. I kan godt for helvede. Drenge! Headshot! Nej, nej, det var ikke heldigt. Nej, det var ikke. Det er fucking nemt. Der er fandme andre, der lander her. De er fandme. De må fandme være dumt, du. Jeg tror ikke, de har hørt om holdet her. Smækker du vores win streak på YT, eller hvad? Ja, for helvede. Den dag, jeg carried til 4 wins. Har vi ikke kun fået 3? Ah, men det er 4 på vej på nu, jo. Nå, nå ja, for helvede. Det havde jeg ikke glemt. Lad være med, at der er noget med selvlange. Ja. Ramt igen. Og jeg bliver skudt for alt nede fra Dusty. Jeg har fandme omringet, Nikker. Ej, fuck, man. Jeg har ikke set ham der. Ah, for helvede, det er en lille nøb. Åh, sådan. Der er en tilbage. Der er en mere. Easy. Nice. Han er mainstay længere op. Jo, det er jeg har dinget en 50. Ej. Er det ikke mig mod ham? Ja! Ej, hvor er det, man. 4 wins. Vi er nødt til at blive ved. Vi er nødt til at blive ved. Af for hæmme dig, der lader dig her, røv. Han løber væk. Jeg dræbte ham. Ja, der. Okay, jeg tror, der er flere syge sniper for os sådan. Jeg skylder vist en rejmad. Ja, det. Skal vi stikke af hen i ultimaten? Hvad? Ikke lige nu. Der er flere, de er alle sammen her. Ah, den har jeg... Den har jeg kat mere. Jeg kan godt bare gemme dig i bus. Jeg er gemt. For resten af livet. Nej, for helvede. Nej, han må ikke finish. Nej, for helvede. Åh, for satan. Der er en anden fyr. Har du shield? Ja, jeg sutter lige noget liv i mig. Åh, drikrøv. Åh, nej. Bagfra. Pis. Er det? Er du rød i solen nu? Bare der. Der er det kæld, mand! For helvede! Hold kæft. Jeg kan ikke spille mere. Jeg skal lave mad nu. Jeg tror også, jeg tror vi er nødt til at stoppe vores win streak. Men vi kunne nemt vundet mere, men vi kunne sagtens have fået de der 100 eller andet. Hvad? Ja, tak for kampene. Ja, det var sjovt. Vi ses. Hey. Så lander jeg kraftigt med tiltet. Jeg bare slår mig igen da. Ja, det er rart. Det er fedt. Du gider fucking at dræbe mig, når jeg ikke har fået fucking våben, mand. Man, kom op, mand. Din fucking idiot, mand! Og har du energidrik med til mig? Og nu kommer der ind. Ha! Drikkerøv! Don't fuck with Cap. Don't try to run for me. I'm gonna fuck you up. Shoot my man! Der er han var der. Nu rammer godt. Jeg er ikke mere ammo, man! Kom nu. Kom nu, kan du? Jeg er ikke fucking mere ammo, man! Jeg kan godt høre, at min computer larmer lidt. Jeg fik øl op i næsen, mand.